division med decimaltal. Hvis vi skal dividere 617 med 5, skriver vi det op på den måde. Alle børnene kan få 100 kroner hver, fordi 1 gange 5 er 500. Så er der 100 tilbage. Trækker vi 1 tier ned, så står der 11. 5 kan være indeholdt 2 gange i 11, fordi 2 gange 5 er 10. Så er der 1 tilbage. Så trækker vi 7-tallet ned. 3 gange 5 i 5-tabellen, det giver jo 15, så det er lige under 17. Så er der 2 tilbage, og det var det, der opfigurerede som rest før. Når vi ikke har flere tal at trække ned, vi har jo trukket 7-tallet ned, så må vi gerne sætte ekstra nuller på. Men når vi gør det, skal vi sætte kommaet. Og så får vi, at 4 gange 5 i 5-tabellen er 20, og så går stykket op, og facit bliver 123,4. Altså, facit er her et decimaltal. Man kunne også godt have skrevet facit som 123 rest 2 delt med 5. Det er også et facit for divisionen. Yep.